Denne generelle anseelse kan skyldes, at Danmark i lang tid har været et socialliberalt land, hvor de socialistiske værdier er stærkt fremtrædende i samfundet. Delkonklusion. Socialdemokratiet, som er baseret på den socialistiske ideologi, vil mindske uligheden. Ikke ved økonomisk omfordeling, men ved at give danskerne lige uddannelsesmuligheder. Formand for Liberal Alliance, Anders Samuelsen, argumenterer for, at ulighed i samfundet ikke nødvendigvis er dårligt. Den liberale ideologi går ikke direkte imod ulighed som den socialistiske. I det danske samfund er ulighed generelt anset for at være negativt, og dette kan skyldes, at Danmark er et socialliberalt land. Konklusion. I Danmark er ulighed generelt anset for at være dårligt, og derfor går den socialdemokratiske regering ind for at fremme lighed gennem uddannelse. Uddannelse er, ifølge Pierre Bourdieu, et godt middel, hvis man ønsker at fremme det kulturelle kapital for børn af lavt uddannede forældre. Uddannelse vil øge individets kulturelle viden, sociale netværk og forhåbentlig ende i en stabil karriere med en god løn efterfølgende. Dog kan man se, at kun halvdelen af danske børn med lavt uddannede forældre gennemfører en ungdomsuddannelse. Det betyder, at push-faktoren ikke er stærkere end pull-faktoren for børn af lavt uddannede forældre. Mønsterbrydningen i Danmark er altså blevet sværere, men Anders Samuelsen, formand for Liberal Alliance, argumenterer for, at uligheden i et samfund ikke nødvendigvis er et dårligt tegn. Dette er måske sandt, da mobiliteten i Danmark er høj for den gruppe danskere, der lever i relativ fattigdom, i det 30-45% forlader gruppen efter et år.